Sådan er alle mine dager. Nu er jeg til et skridt her. Eller bliver det for koldt, tror du? Bare jeg ligesom kan mærke, at du står og koger lidt. Så er det svært at finde ud af, om det egentlig er varmt eller koldt. Når solen er fremme, er det varmt. Når solen er væk, er det koldt. 3 minutter. Spørgsmålet om de gør det lige præcis på sharp 12. Ja, der skal snart komme lige bundmand og gøre et eller Det er sådan nogle tosser. Kan man se på dem. For helvede! For helvede! Øerne er klar, TV2 er klar, Danmark er klar. TV2 Øst er klar, vi er klar. Hele Sjælland er klar. Når du ser, at den der låge, den bliver åben. Far, klokken den er 12 nu. Først Den er 12 nu. Er det først klokken 1? Først 12 lige præcis. Men de har rykket til klokken 1. Så. Hvad sker der? Der ligger det over jer. Skal jeg satan i mig give den gas? Ej, hvor er de søde. Det er altså det meste kraft. Jo. Prøv at se. Jeg skal ikke blive tør, ikke? Og satan, jeg må det. Nej, jeg er ikke vildt. Nu er de ude. Er der flere derinde? Nej. Der er lige et par enkelte. Der er et par enkelte. Jeg gør det ikke. Jeg ved ikke, om det er tør. Jeg gør det ikke.
kan næsten lige se en hund, der er blevet vasket. Der kommer der flere der. Ufo. Og der er også en tyr. Ja. Ja, mor. Det løber den anden vej. Prøv at se, de bliver helt fjollet. Se, hvor bliver de fjollet. Ja, det er nu. Ja, det er nu. Jeg kan ikke få fat i den. Du må lige vente dig. Og jeg tør ikke at fange for at støtte. Vi må lige vente dig. Pas på. Jamen, ja, det er Ida, der må lige have fået sin plads. Så har du ikke hvorfor det er. Det var godt, super sej. Jeg er ikke skrevet der. Nu er de tilbage. Der var ikke noget, der var værd til. Der var godt nok en hul nede. Ej, der var sgu ikke noget, der var værd at glo på. Kom vi løber ind igen. Hvorfor løber den ind igen? Nu har de lige forklaret smag. Ja, så skal vi lige tilbage igen. Ja, Ja, så er det store dyr. det er det. Det var meget lidt nyt for alt. Nu har jeg kun et hund. Jeg har kun et. Nå. Nu gider de jo igen. Okay, nu går vi. Det er en nysgerrig af det. Og yveret, det siger boing. Ja, de giver lige en ekstra opvisning, Boing, nu vi har boing. stået og ventet. Ja. Ja, det var sgu skiskægt at løbe. Kom vi løbe tilbage derude. Ja, det er rigtigt. Fylder der flere med? Fylder der flere med, end der kom ind? Ja, nu kommer resten med. Ja. Ej, prøv at se. Nå, en lille en. Ja, en lille ny. Ja. Hvad er det? Gør der ikke noget mere, så kan jeg ikke. Nå. Det er mor, det er mor. Ja, det er... Der er en lille en der. Nå, se, så kommer du tilbage for at hente. Kom så. Kom så, alle sammen. Nu er de æder, ja. Gå tilbage og hente de andre. Tid ud til. Kalder for de andre. Ja, ja. Vi er også sådan bevidste om, hvorfor hele flokken er åbne. Men jeg kan ikke lide, Det er at flot, de har ja. puder bagpå. Så kan vi hvordan de kan. Ja. Der kommer de igen. Gud for helvede. Jeg tror, der er altså en styrtende der. Yveret siger, at den er anden. Boing, boing. Og det hopper. Nej, jeg tør ikke alligevel. Ah. Ja, nogle gange har jeg ikke. Nogle gange tør jeg ikke helt. Helt ærligt. Er der en, der ryger det? For de andre.
Nå, har vi set, eller skal vi vente på, at de kommer ud igen?